Hey guys, og velkommen til den her video. Now it's time to play some disco. Den her gang, der skal jeg vlogge 2 dage. Jeg skal nemlig vlogge i dag og i morgen. I dag, der er det tirsdag den 17. oktober 2023, og i dag har skønneste Emilie Britting faktisk fødselsdag. Hun fylder 22, så tillykke til dig, Emilie. Og i morgen er det den 18., hvilket vil sige, at Simpe-prisen bliver afholdt, og det skal jeg selvfølgelig til, og jeg glæder mig sindssygt meget. Så den her vlog, der viser jeg ligesom bare de her 2 dage. Lige nu, der sidder jeg i hvert fald med spraytan på, og det var fordi, jeg fik en spraytan i går. Så den har jeg sovet med, det er også derfor, jeg har ligget sådan med min pyjama for ikke at sådan brune mine laner helt til. Og så har jeg også fået helt fresh lash lift og brow lamination, så jeg er klar til dagen. Det får jeg lavet hos Christina X Lashes. Klokken den er 9:55. Jeg har bare ligget lidt i min seng, slappet lidt af. Og i dag, der skal jeg sådan forberede mig lidt til Simpa-prisen. Men jeg har altså også en aftale med Sille, Aya og Angel her senere i dag, fordi at vi tænker at tage på Luciana. Så det bliver også mega hyggeligt. Men I kommer i hvert fald bare med de her 2 dage, ser hvad jeg laver, og så kommer I selvfølgelig også med til showet, og det er nok her senere i den her vlog. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med dagen. Jeg skal op, jeg skal have noget morgenmad, jeg skal i bad. Let's go. Jeg tænker lige, at jeg skal have mig noget morgenmad, og jeg tænker bare, at jeg rister en af de her rugbrødsboller. De smager så godt. By the way, kæmpe lifehack, det er at putte alt jeres brød i køleskabet. Før jeg gjorde det, så mugnede mit brød sådan virkelig hurtigt, hvor man var sådan, ej, fuck jeg nederen. Men når du putter det i køleskabet, så det bliver vitterligt ikke dårligt. Det mugner aldrig, og det holder meget længere. Og sådan, selvom det er gået over datoen, så kan du stadig bruge det-agtigt. Fordi at der er vitterligt ikke noget galt med det. Altså, der er i hvert fald ikke sket noget med mig, så. Og i dag er lige en luksusdag. Mums. Klokken er nu blevet 9:45, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil hoppe ind i badet, og så jeg lige kan få skyllet det her selvbruner af. Den har givet mig ret meget farve, synes jeg. Når jeg får en spraytan, så vil jeg gerne have, at det er så brun som overhovedet muligt. Så jeg forstår ikke dem der skyller det af så mega tidligt. Og når man skyller det af efter 6 timer, så er det stadig sådan, man kan næsten ikke se det, fordi der ryger faktisk meget af overskudsfarven af. Jeg føler mig ret rutineret af spraytan. Jeg føler sådan virkelig, jeg ved, hvad der fungerer. Og hvis du virkelig gerne vil have, at det skal være så brun som overhovedet muligt, efter du skyller det af, så vil jeg helt klart anbefale dig bare at have det på så langt som overhovedet muligt, og det gør jeg blandt andet ved at sove med det. Så ja, nu vil jeg hoppe ind i min lækre bruser og få mig et dejligt bad, og så ses vi igen efter. Så har jeg været i bad, og jeg har taget body lotion på hele min krop. Jeg glæder mig til at vise jer, hvad jeg skal have på til Simpa-prisen. Jeg har faktisk også sådan et lille farvetema, og jeg tænker også, at jeg vil lægge neglelak både på sådan hænderne og fødderne, fordi at de kommer til at være synlige. Så nu vil jeg bare lige rene mit hår og lægge olie i. Og jeg kan rigtig godt lide at bruge den her olie. Det er også sådan en varmebeskyttende olie, så man skal bruge varme på sit hår senere, og den er også genial. Mit farvetema, det er orange, så jeg vil lige kigge ned i mine neglelakker her og se. Om jeg har en orange, jeg går aldrig med neglelak, så det er lidt svært at huske. Jeg husker det, som om jeg har en orange. Men og den er gul, den her. Ah, jeg tror, jeg fandt den. Den er altså ikke helt den orange, jeg leder efter. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, den her. Den er lidt sådan koralfarvet. Den er faktisk sådan lidt mere lyserød, føler jeg det, som om. Det er nok den, jeg husker. Altså, jeg bliver nødt til at have en orange. Så må jeg gå i normal og købe en orange. Nej, eller jeg mangler alligevel også noget andet. Klokken den er blevet 11, og jeg tænker lige, at jeg lægger dagens makeup. Det bliver bare sådan hverdags makeup. Men jeg vender lige tilbage, når jeg har fået lagt min makeup. Jeg har lige fået krøllet mit hår lidt. Det er jeg faktisk sådan lidt afhængig af at gøre, fordi jeg føler, den længde mit hår er lige nu, der ser det bare ikke flot ud, når jeg ikke har gjort noget ved det. Og så kan det godt se sådan ret tyndt ud. Så hvis jeg sådan krøller det, så får det så meget liv. Og det ser virkelig stort og fyldigt ud og sådan noget der. Så det kan jeg meget bedre lide. Så jeg har lige krøllet mit hår, som sagt. Den her video er også i samarbejde med Naked. Hvilket vil sige, at jeg har bestilt en masse lækkerier til denne måned, som jeg gerne vil vise jer. Og jeg glæder mig faktisk også selv vildt meget til at se det, fordi man kan aldrig helt huske, hvad man har bestilt, så det bliver lidt spændende. Jeg tænker i hvert fald bare lige, at jeg vil unbox den her, og så selvfølgelig vise jer, hvad jeg har bestilt. Tada! Og jeg har altså også en rabatkode til jer, som I kan benytte jer af, og min rabatkode, det er MASSENYT. Den vil være gyldig i 7 dage, altså en uge fra den her video, den er kommet op, og alt det vil stå nede i beskrivelseboksen, og så vil der selvfølgelig også være links til alle de items, jeg viser jer. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal dykke ned i den her, så ser jeg, hvad jeg har fået bestilt, og så kan I se sådan try and haul her på skærmen. Jeg har nemlig også bestilt 2 ting, som jeg gerne vil have på til Simpa-prisen, og jeg tror allerede, jeg har fat i det første, jeg har bestilt, som jeg også skal have på til Simpa-prisen. Tada!
Jeg skal selvfølgelig have nogle højhælede på, og fordi at mit tema er orange, nu har jeg selvfølgelig ikke vist min kjole nu, men det ser jeg i morgen, så tænkte jeg også, at det ville passe perfekt, hvis jeg havde nogle orange sko. De her, de er faktisk i farven rød, men det er fordi, de havde to andre af sådan nogle her i orange. De var bare udsolgt i næsten alle størrelser, men så fandt jeg dem her i color red. Men jeg synes bare, de ser ret orange ud, så. Det næste, som jeg også har bestilt til Simba-prisen, det er altså hernede. Og det er fordi, jeg tænkte, at jeg også skulle have mig en orange taske til aftenen. Jeg har allerede en orange taske, men den var sådan lidt for stor i det, så jeg manglede en, der var lidt mindre og lidt mere sådan gala-agtig. Og der fandt jeg så den her taske. Den har altså også sådan en her guldkæderem, som jeg synes ville passe helt perfekt, fordi at jeg jo går med guldsmykker. Og så er det jo bare sådan en lille clutch nærmest, som man lige kan have de vigtigste ting i. En telefon, en lidt gloss og mit vloggingkamera. Så ja, den fandt jeg i hvert fald derinde, og så er den i det her lidt sådan fake krokodilleskin, ligner det. Og nu til alt det andet spændende. Okay, jeg hiver lige sådan en her stor æske op, og jeg kan seriøst ikke huske, hvad det er. Det bliver da helt spændende. Ah, oh my god. Det er sådan nogle sko, jeg har længt så længe efter. Det er sådan nogle Ruskins højhælede. Og de har det flotteste look, fordi at den her åbning her er sådan lidt stor i det, så det ser sådan lidt boot-agtigt ud. De er bare sådan perfekt til en kjole eller et eller andet. Jeg manglede i hvert fald sådan nogle her i min garderobe, så dem er jeg vildt glad for. Og nu til det tøj, jeg har bestilt. Det første, jeg river op her, det er en ripped sweater, og jeg kan se, at den er fra Chloe Monchamps kollektion med Naked. Jeg har den her i en størrelse small, og så den i den her virkelig flotte, lidt mørkegrå farve. Jeg synes i hvert fald, snittet på den her, den var så flot, og nu hvor det virkelig er blevet koldt, så er det bare rigtig dejligt med sådan en her, egentlig lidt basic sweater. Jeg synes i hvert fald, den er så flot, og jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den på, og jeg har den i en størrelse small. Så har jeg bestilt et par hørbukser, ligner det. De ser altså sådan her ud, og jeg ved godt, hvorfor jeg bestilte dem her. Det var fordi, fittet på dem så sejt ud. Jeg har dem her i en størrelse 36, og jeg håber virkelig, de kan noget. Også bare sådan, hvis man skal gå lidt rundt herhjemme og hygge sig, eller et eller andet, og så bliver de jo selvfølgelig også gode til næste sæson, hvor det bliver lidt varmere. Så har jeg bestilt en mega flot bluse, som har sådan noget lækker tekstur til stoffet. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det her. Det er i hvert fald bare sådan en normal langærmet bluse, men jeg elsker, at den er lidt sådan unik. Og så har den her vildt flotte, lidt sådan kaki-brune farve. Jeg har min i en størrelse extra small, hvilket jeg ikke helt ved, hvorfor jeg bestilte en extra small, men jeg plejer aldrig at bestille noget i en størrelse extra small. Nå, men lad os se, om den passer. Det håber jeg. Den er i hvert fald mega pæn. Så har jeg bestilt endnu en knitted sweater. Vi er jo rigtig kommet ind i den her sæson, og den her har seriøst den flotteste grønne farve. Jeg elsker sådan en her kaki-grøn farve. Den er også farven khaki. Og den har jeg i en størrelse small. Igen, bare en virkelig flot grøn farve, og jeg håber virkelig, at den her den sidder godt. Jeg tror faktisk, det er den, jeg har i grå, som blev mega efterspurgt sådan i mit sidste naked haul. Men den glæder mig til at prøve på. Hvis den er ligesom den grå, så ved jeg, at jeg kommer til at elske den. Så har jeg set, at de inde på Naked har fået de fedeste sådan bukser. Det er sådan nogle elastik bomuldsbukser. Og de her, de er i farven khaki beige, så de er en virkelig flot farve. Jeg synes i hvert fald, at de her, de ser så stivet ud, og jeg har taget min en størrelse 40, for sådan at gøre dem lidt oversized. Jeg var lidt bange for, at de ville sidde højtalighed, så derfor ville jeg bare være safe og gå med en størrelse 40, så jeg ved, at de sådan ville kunne sættes lidt ned. Men det er i hvert fald de her, og jeg glæder mig sindssygt meget til at prøve dem på. Jeg tror virkelig, de bliver stilet, og man kan style dem så sejt. Så har jeg også bestilt en brun kjole, og det er igen til sådan anledninger, hvor at man for eksempel skal til et eller andet fint familiearrangement, en fødselsdag eller være gæst til et eller andet lidt finere. Naked har i hvert fald super mange af de her virkelig søde, sådan knælange kjoler. Og det er den her altså også, og den er i den her virkelig flotte brune farve. Og den har jeg taget i en størrelse 36. Det sidste, jeg har vist jer den her gang, det er nogle bukser. Og det er faktisk nogle bukser, som både min veninde Katrine og Olivia havde fra Naked. Så jeg blev mega inspireret af dem. Dem her har jeg taget i en størrelse 38. Og det er egentlig bare nogle hvide bukser, som jeg synes så mega sej ud. De har også sådan to lommer her bagpå, og jeg synes egentlig bare, at det var en must have i en garderobe, sådan nogle hvide bukser, fordi det kan man også bare style med sådan hvilken som helst top. Men ja, dem glæder jeg mig også vildt meget til at prøve på. Så det var egentlig alt, jeg havde bestilt denne måned. Jeg håber måske, I fik noget inspiration. Der vil selvfølgelig være links ned i beskrivelseboksen, og så husk, at I kan benytte jer af min rabatkode MASSENYT. Den vil i hvert fald være gyldig i 7 dage fra i dag af, og den giver hele 30%. Så ja, kæmpe anbefaling herfra, og så ved jeg faktisk ikke, hvad klokken er blevet. Men lad os egentlig bare komme videre med vloggen. Jeg lige har ud i noget af det tøj, som jeg bestilte. Den her flotte grønne strik og de her bukser. Klokken den er lidt i et nu, og om en time der skal jeg faktisk ind til byen, fordi at jeg skal have taget et outfitbillede af min PA. Min personlige assistent Alberte, som jeg lige har ansat. Det bliver vildt sjovt, for det er sådan første gang, jeg skal bruge hende rigtigt, ikke? Så det er lidt grineren. Og så tænkte jeg på, at jeg kunne lave noget toast, fordi det har jeg
handlet ind til. I min sidste vlog, der var jeg nemlig hjemme hos Myrna, og der lavede vi simpelthen toast. Og det smager jo meget godt sådan noget. Så har jeg faktisk bare haft lyst til det lige siden. Så er der toast. God nærende frokost. Au. Yes. Klokken den er blevet lidt i to nu, og jeg skal ud og mødes med min personlige assistent, fordi vi skal have taget et outfitbillede. Og jeg har valgt det her flotte outfit, som vi lige har set. Jeg synes bare, at vi kan det flot sådan meget efterårsagtigt, så jeg synes bare, det passede perfekt, at det var det her, der blev taget et billede af. Kunne det være lidt fedt med den her hue til? Altså, jeg synes bare, at det kan... Altså, jeg føler, at den kan virkelig passe til alt. Altså, jeg synes bare, at den er så cute, så nu tager jeg den med. Så er jeg klar. Klokken er blevet 15. Jeg er lige kommet hjem for at have taget billeder sammen med min personlige assistent. Det er mega fedt, at jeg har ansat hende. Hun er virkelig dygtig allerede. Så det skal nok blive et godt samarbejde. Nu skal jeg bare lige sidde og lave et schema, så jeg kan skrive hendes timer ind. Og så burde min kæreste også komme hjem på job her lige om lidt. Og så bliver jeg hentet af Sille i bil, fordi at vi så skal hente Angel på hendes arbejde. Og så skal vi køre op nordpå, fordi vi skal til Louisiana. Jeg har by the way lige skrevet en besked til alle de YouTube-tøser, der kommer i morgen. Hvis I vil vide, hvem det er, så er det... mig, selvfølgelig. Emilie Britting, Anna Maria, Katrine Fisker, Louise Marlene Hansen og Mia Rasmussen. Så det glæder mig sindssygt meget til. Det skal nok blive så hyggeligt. Nå, jeg bliver hentet af Silla og Aya nu. De kommer kørende lige og henter mig. Jeg ved ikke, hvor min kæreste bliver af. Måske er det faktisk ham, der kommer op nu. Jeg kan høre, der kommer en op. Skal vi se her i dag? Hey, jeg bliver med at være der. Jo. Hej. Hej, en god dag. Rigtig god dag. Lang dag. Ej, hvor ærgerligt, at jeg lige skal gå lige når du kommer. Ja, det er typisk. Flot jakke. Tak. Så. Se senere. Hej. Jeg gør sådan så sgu fast. Så jeg skulle lige blevet hentet af pigerne. Hej, Aya. Okay, det skal nok. Hej. Så i dag skal vi til Louisiana. Nu er vi på vej over at hente Angel. Hun er på arbejde. Og som I kan se, mangler vi også en fra vores hold, som er Sarah. Men hun kunne desværre ikke komme i dag. Det skulle bare også tøse. Ej, hvor ser du smuk ud. Tak. Your eyes are literally popping. Popping. Oh, thank you. Og Sille lavede lige en mega ulovlig uvending foran politiet, og de sagde ikke noget til det. De begyndte, de gjorde bare sådan noget til mig. Politiet var lige her, og så gør han sådan noget til os. Og men han smilte imens. Ja, de var rigtig søde. Da jeg så ham, så tænkte jeg, oh fuck. Så vi kommer til Humlebæk. Asikle, skriv til mig. Jeg skal lige se den der hue. Det er så nuttet, du har den på. Jeg gav hende den i fødselsgave. Så status er Angel. Så status er lige nu der sidder vi på Halifax. Vi er færdige hos Louisiana. Og vi var så sultne, så vi er kørt til Valby, hvor vi sidder, og vi har bestilt noget mad. Og vi glæder os så meget til, den kommer. I've never been more. Ej. Jeg er sådan mega slidt i dag, så. Just a minute. Ej, Louise, har ikke begået på. Angel, du ser helt dårlig ud. Nej, du ser smuk. Ej, jeg tror, jeg har kraftedet, at der er mad. Åh, det er løgn. En ammerburger. Ja. Åh, så er der fint. Ja, meget dumme. Klokken den er blevet 9 nu. Jeg er lige kommet hjem. Det var mega hyggeligt sammen med pigerne. Jeg tænker lige bare, at jeg vil fjerne min makeup og lægge mig i min seng. Læse lidt Harry Potter, se lidt TikToks. Og så ses vi egentlig bare i morgen. Ny dag. Og i dag er det onsdag den 18. oktober 2023. Hvilket vil sige, at i dag bliver Simpeprisen afholdt. Og min bror Ludvig har faktisk også fødselsdag. Han fylder 20 år, så tillykke til dig, Lutte. Alle fødselsdag i de her vlogs. Altså sådan overvældig. I min sidste vlog havde Silje og Katrine fødselsdag. Og i den her vlog har Emilie og Ludvig fødselsdag. Alle er bare nogle Libras, umiddelbart. Mig har fødselsdag her på søndag. Det er for vildt. Men klokken den er 9.30. Og der kommer sådan en elmand her klokken 10, fordi at vores ringeklokke ikke virker. Altså, jeg kan høre, når nogen ringer på, og den lyser sådan rød. Så det er totalt irriterende, fordi at, det er bare belastende. Og så har vi sådan noget underligt noget med, at lyset ude i opgangen tænder, når vi bevæger os ind i vores soveværelse. Og det giver ikke mening. Altså, hvorfor skulle det tænde? Jeg forstår det ikke, fordi i opgangen, der har vi sensorer, der ligesom sensorer, når der er bevægelse, så tænder lyset automatisk ude i opgangen. Men når vi isoleret står inde i mit soveværelse, inde i min lejlighed, hvordan kan det så være, at når man bevæger sig på et
vist sted. Og det kan vildt bare være at gøre sådan her med armene. Så tænder lyset ud i opgangen, sådan jeg forstår det ikke. Og vi har prøvet at lede efter, om der var en sensor, men vi kan ikke finde noget. Så nu kommer ham der manden og kigger på det. Men jeg vil lige få lavet mig noget morgenmad, og jeg er virkelig tørstig og drukket noget vand. Status. Klokken lige nu, den er 11:45, og elektrikeren har været her og har fikset de der problemer. Og han vidste virkelig heller ikke, hvorfor at lyset blev tændt, når jeg var inde i mit soveværelse. Altså, det gav ikke nogen mening, og han kunne heller ikke forklare mig det. Men han skruede sådan på et eller andet nogle grader, og så nu virker det faktisk til, at det ikke tænder. Så det er mega fedt. Min dørklokke virker nu, og så har jeg faktisk lige fået sådan gjort hovedet rent i hele min lejlighed. Jeg satte bare lige noget godt musik på, og så fik jeg det gjort, fordi at, det trængte virkelig til, og jeg tænkte sådan, nu hvor jeg får gæster og sådan noget der, så skal der ikke ligge nullermænd og sådan. Altså, du ved, jeg gjorde bare lige lidt rent, ikke? Så jeg gjorde toilet og køkken, og så sådan generelt støvsuget og tørret af og alt muligt. Så nu ser der så godt ud. Ej, jeg elsker min lejlighed. Den er så flot. Men sagen nu er, at jeg lige vil hoppe i noget overtøj. Og så tror jeg lige, at jeg vil gå i normal. Købe den der orange neglelak. Fordi jeg vil gerne have orange neglelak på. Så skal jeg lige have nogle andre ting i normal. Og så går jeg lige Netto for at købe sådan drikkevarer og sådan noget der. Og sådan lidt snacks til, når pigerne kommer. Så jeg har lidt klar. Okay, jeg er lige kommet hjem, og jeg laver mig lige et lille indkøbshaul. Jeg har købt gifler, meget lækkert, salted peanuts. Så har jeg lige købt skraldeposer, fordi der manglede det. Så jeg har købt store vatrundeller, fordi sidst jeg var nede og handle der i en normal, der havde de ikke nogen store. Så det har de nu, og jeg hader de små. Smør, det havde vi heller ikke mere af. Så jeg købte noget at drikke, og jeg købte en masse Red Bulls. Fordi det kan man blande med vodka, hvis man er til det. Og ellers så har jeg det bare til en anden gang, så det er fint. Og så har jeg købt en champagne, fordi så tænker jeg, at jeg kan lave sådan en velkomstdrink. Så nu har jeg købt en Faxe Kondi, og så tror jeg faktisk, at jeg har noget saftevand, som man sådan kan blande til, at man laver en drink. Så købte jeg også tandpastaer, og så købte jeg en neglefil, fordi jeg ved ikke, hvor min er. Og sådan en neglesaks, fordi jeg har kun sådan en klipper, og jeg kan faktisk bedst lide en saks. Så købte jeg en orange neglelak, som vi skal påføre. Og så fik man sådan en lille gratis Nutella med, så det var luksus. Så det er det, jeg har købt. Mega lækkert. Nå, men jeg tænker i hvert fald, at jeg skal til at gøre mig klar nu. Pigerne, de kommer kl. 14:30, men fordi at Louise Marlene Hansen, hun kommer allerede kl. 14, så hun har lige en halv time før. Sagen er den, jeg ved virkelig ikke, om jeg skal have løst hår til mit outfit, eller have det sådan op i en sleek bun, for det kan også noget. Men first step er, at jeg vil smøre hele min krop ind i noget body lotion, så jeg er sådan dejligt fugtet. Også fordi jeg har spraysand på, så det skal man faktisk gøre hver dag, når man har det på, fordi så holder det meget bedre. Og så vil jeg også bruge den her body oil fra NYX, som har det her virkelig flotte glitter i sig. Det er så pænt, især når man er brun. Og sådan man kommer til at kunne se sådan ret meget min hud, så de her to ting vil jeg lige smøre mig ind i. Nu har jeg lige smurt mig ind i creme og glitter oil, og jeg sørger det så godt ud. Altså, mums, hvad en spraytan og lidt glitter ikke kan gøre. Men nu tænker jeg endelig, at det er blevet tid til at påføre min orange neglelak. Lige prikke mig over i det. Så det vil jeg lige sidde og gøre, og så vender jeg tilbage, når mine negle de er orange. Så er der orange negle. Tada! Jeg har også taget dem på mine fødder, som I kan se. Så flot. Okay, så status er, klokken nu er 13, og der er en time til, at min første gæst kommer. Så jeg tænker egentlig, at jeg skal få lagt min makeup for i aften. Det bliver så spændende, fordi jeg har sådan et orange tema. I skal glæde til at se min kjole. Så tænker jeg også, at jeg prøver at lave noget orange. Altså for eksempel, så lavede jeg engang den her palette, og der har jeg også sådan lidt orange. Så det bliver lidt spændende. Jeg ved virkelig ikke, hvordan det kommer til sådan at ende ud. Jeg tror bare, jeg prøver. Og jeg har tænkt mig at lave en TikTok med det. Så hvis I har lyst til at se mit makeup look, skal I hoppe ind på min TikTok og se det. Så det vil jeg egentlig bare lige sidde og få filmet. Nu har jeg lagt min glam makeup. Jeg synes selv, det er blevet så flot. Hey. Shut up. Så bliver jeg klar til Simba-prisen. Og nu skal I lige se mit outfit. It's so beautiful. Nu skal I bare se. Altså, wow. Kjolen den er fra Gimaguas, og man kan ikke få dem inde på deres hjemmeside længere, så jeg købte den anden pige på Thais. Altså, den er så flot. Og jeg har jo tasken på, og jeg har skoene på. Makeupen spiller. Og du venter faktisk bare på gæsterne. Jeg tror lige, jeg tager skoene af, sådan, mens jeg har gæster. Jeg elsker det her outfit. Så Simba-prisen-agtigt, føler jeg. Så nu er navletvillingen kommet. Navletvillingen, yes, det er mig. Louise, og du skal have det her på. Det er outfitet. Og et par sneakers. Ja. Ej, hun har skiftet tøj med. Ja, og det er jeg faktisk lige. Men hun er første gæst, og så mangler vi bare de andre. De burde komme sådan her om 10 minutter eller sådan noget. Men jeg skal faktisk også lige lave nogle drinks og sådan noget. Og jeg har Cola Zero til dig. Kan du godt lide det? Ja, det er så godt. Perfekt. Ja. Mom live. Ja. Så er Emilie kommet. Hello. Er det det der Jim Majority juice? Jim Majority, ja. Jim
Men har du også, er der også den der top, du har? Har du bare shoppet derinde? Ja, det er eller faktisk har jeg fundet de her fund på Thais. Ej. Fordi de har dem ikke længere. Det er altså... Nå, hygge! Hvem kommer nu? Hey guys! Så er Mia og Anna kommet. Ej, I ser godt ud. Ja, vi har været også stille på. Ja, true. Har vi skoene her? Ja. Vi kunne sgu ikke lade være. Vi drikker lige lidt vodka Red Bull. Yeah. Det er totalt. Vi sidder og drikker Monna og vodka Red Bull. Yeah. Og færre med champagne. Og Katrine Fisker er også kommet. Mm. Vi skal snart til at bestille en taxa. Ja. Så. Ja. Taxa er helt... Ja. Ja. Skal du tisse? Ja, skal du lige at tisse af, inden vi tager sted? Ja, for vi skal afsted lige om lidt. Jeg har et wide angle lens til det der kommer i morgen. Den her. Nej! Så skal vi smutte. Og det er mig, du bros. Alle gør lige klar i sidste. Det er et hack, jeg har fået. Sådan. Så kommer damerne. Dårligt til os. Her er Bradshaw, der løber i sig. Skal jeg have den? Så er vi her. Det bliver så spændende. Jeg glæder mig så meget. Jeg er lidt nervøs, men det skal nok gå. Det er for vildt. Autograf? Ja, selvfølgelig. Ej, hvor nej. Vi er kommet igennem den røde løber og guldløberen, så nu står vi i kø til at komme ind og få taget pressebilleder. Jeg står og overvejer, om jeg skal. Nej. Okay. Finishing touches. Shiny face. Nara, ansigt. Ja, ja, nana. Vi har fået en pære. Nej, og en sandwich. Glad for pæren. Ja. Det er jo for vanvittigt. Så vi vil gerne sige hjerteligt velkommen til alle jer, der sidder her i salen i aften. Prøv at høre, I ser fuldstændig fantastisk ud. Goddag, mit navn er Peter. Det handler om det gode selskab. Følelsen af at være sammen med en god ven, som spiller sit yndlingsspil. De nominerede i kategorien Årets Gamer er... Og vinderen af Årets Gamer er... Rasmus Søndergaard. Det synes jeg faktisk var en flot tale. Så er Årets Upcoming. Vinderen i Årets Upcoming Creator er... Fie Rose! Årets YouTuber vil vi gerne byde to OG YouTubers på scenen. Hvem er det? Vi skal give en stor hånd. Til Spørg Kasper og Julia Sofia. Jeg har da rundt en ski faktisk, så jeg kan gå med den der pris i dag. Så jeg er rigtig glad. Jeg vil gerne takke min mor, og jeg vil gerne takke min far. Ja, du har lige, jeg tror, du har misforstået noget, Kasper. De nominerede i kategorien Årets YouTuber er Natasha. Kom så nat. Kom så nat. Kom så nat. Det er Paluca-Mage! Jeg har bare lige et par enkelte ord at sige. Lige siden vi begyndte sammen i en inspirationskilde, altid været Jonas Drøger. Det er årets Instagrammer. Jeg er også årets Instagrammer er Melissa Benson! Jeg er ikke så god til sådan noget. Jeg vil gerne sige tak til jer, som har troet på mig. Jeg vil også gerne sige tak til jer, der ikke har troet på mig, fordi... Ja. Hvis du er over Issa Steps, er der oppe. Jeg dør over Issa Steps, jeg elsker dig. Jeg er lige så dårlig, som jeg er. Årets TikToker er... Mathias Bay!
for at hænge op. Jeg ved ikke, hvad jeg ikke fik sagt før, jeg var vildt i panik. Okay. Altså vores content creator. Okay. Vi prøvede at komme i tanke om en, som er super. Vi fik fat i Mr. Beast. Hvad siger I så? Han var frisk for at komme. Ja. Nej. Julemanden. Ja. Ja. Nomineret er... Men jeg skal ikke bare åbne. Og vinderen er... Bulu, bulu, ladde, hvor er du henne? Next day. Jeg vil bare lige tænde kameraet, fordi jeg ikke fik lavet en afslutning. Men tusind tak, fordi du så med. Hvis du så med hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Simba. Jeg var jo som sagt til showet i går, og det var sådan et fedt show. Altså virkelig, når man var inde og se det, det var så gennemført og så sejt. Jeg synes virkelig, Jess og Mika, kæmpe credit til jer, fordi at I er med mig seje og tillykke med, at Jess Vina Gramme. Jeg skreg. Altså, jeg var sådan, hvad? Det var så vildt. Jeg havde i hvert fald en mega fed aften i går, og det endte faktisk med, at Emilie og jeg, vi mødtes med vores kærester, hvor vi var på sådan en vinbar, og så tog vi egentlig bare hjem. Altså, jeg blev ikke fuld eller noget. Det var bare helt stille og roligt. Nu er min kæreste lige taget på arbejde, og nu skal jeg selv arbejde. Så husk at abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det i forvejen, og så like den her video, hvis du godt kunne lide den. Og så har jeg ikke mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer, og på næste mandag. Hey, hey. Let's get it.